Jeg spiller lidt tid op på A med dem. De er inde. Ja. Hold kæft, det er nice! Stop. Åh, tag det lort! Nej. Carsten, ham skal du altså lægge over. Simon, du var den her med rampe. Jeg ved slet ikke, hvordan jeg skal stå derhenne. Jeg har aldrig stået derhenne i... Riska, can you make a drop to Johnson? Come on, make a drop, Ruska. Hey! Han er igennem røgen! Står nede i røgen! Godt nok. Sidste var midt. Der er Magne. Ej, en her... Giv mig den! Jeg har ikke noget nu. Du skal ikke stå og sige, jeg har den. Rigtig fint spillet. Wow, hvor var det? Det er det ikke! Hvor er det bare? Jeg ved det ikke! Hvad er det for også en idiot, der kom op der? Altså, der var en, der skød efter os. De store bræt. Var det Magle, der kom op, eller hvad? Ja, det er bare slut. Kan du høre det? Den der hund, der sidder... Fuck lige de flisende mølle der hund. Hold kæft. De står på bræt. Ja. Han kan både komme heaven og vente. Han er heaven, han er høj! Du så ham. Til venstre! Satan, mand! Hvad fanden, der står en hund ude i min have? Fanden kommer den ikke? Hvad fanden, der er en hund? Det er en Heidi, hun har købt. Du har ikke fået det at vide nu. Det er naboens hund. Nu skider den kraftedme. Det er godt, Kjeld. Ej, det vil nok komme en ostemad. Og det er bum, vi har bagved. Kom, har I grønt den? Jeg er sådan med. Er I nedenunder? Plant i røgen. Ja, vi venter på den. Jeg har lige lagt... jeg springer! Nej. Hold kæft, det var varmest det der. Så de kan skydes ned de der pander. Hvor er det der? Den er ovenover. Det er kraftedeme. Du hører ham. Vent dog. Skal han af ved, John? Nej. Her. Det var da satan. Jeg sagde jo nej. Hold kæft! Du kan tage dit lort her. Hold kæft, du. Bamboozled. Jeg tror ikke blande. Nej, hvad er... Ring bønder. Nej, ikke den der! Hold kæft, det lort! Plant bagved. Rolig nu. For helvede. Kæft, hvad er det? Simon har åbnet, ikke? Jeg er så vild. Du er så vild. Jeg er så vild. Jeg har 3 liv. Jeg er helt færdig. Tjekke. Nej. Jeg bare lå røgen i pit. Nej. Ej, hvad er det for noget jammerdal, at jeg tog deroppe? Jeg sagde det ikke med tjekket. Den har det godt med. Jammerdal.